altså for eksempel mig som streamer. Ej, hvor er det godt. Ej, hvor er det godt. Hvordan NBA har du spillet basket før? Nej, nice, det er big, det her. Nice. Ham der, han er ikke flash. Kan vi få ham? Nej. Woo! Han misser 3 minutes, though. Det ved det godt. Jeg skal shove det her rigtig hurtigt, though. Han kan ikke rigtig holde der wave. Nej, det er lækkert, det her. Nice, det er big, det her. Det er rigtig big. Please, ikke sige, du rammer W'en blind. Nice, drenge. For eksempel, jeg er ked af at sige det, ikke? Drenge, min rolle, det er ikke at sidde og dick-sock jer som streamer, okay? Min rolle, det er nogle gange at fortælle jer den uhyggelige sandhed. Og det er en uhyggelig sandhed, at hvis du lytter til ude af kontrol eller suspekt, og du ikke kan lide Tessa, så hader du bare kvinder. Det er jeg ked af at sige, drenge. Det er fuldstændig de samme slags sange, de laver. Den ene laver det bare for kvinder, og den anden laver det for mænd. Kom nu. Nice, det er begge, det der. Woo! Nice, det er lækkert, det der. Det er bare clean. Søn og svanesøn, der er her, nar. Oh shit, jeg er blind. Lol, kan han få ham der? Oh my god. Dude, jeg sidder lige og idégenererer med min chat. Lad være med at gange mig for helvede. Ja, det er no cap, drenge. Det er også derfor, jeg gerne vil lave det der om søndagen. Fordi jeg er ked af at sige det, drenge. Men preseason i LoL, det er bare kedeligt. Jeg ved ikke, om folk spiller sådan meget LoL. Men preseason i... Altså, det er legit kedeligt. Dude, jeg creeper her. Nice, jeg er faktisk ude her, tror jeg. Hvor lang tid var preseason? Preseason var 2 måneder. Halvandet måned. Halvandet måned, det synes jeg alligevel lang tid. Der kommer en ny drage. Der kommer nye items. Der kommer nogle gamle items tilbage. Nyt bandsystem, ja. Så kommer der system, der også gør sådan, så du ikke kan se de teammates navn, du er i lobby med. Så for eksempel... Altså for eksempel mig som streamer. Ej, hvor er det godt! Ej, hvor er det godt! Oh my god, se det der f***ing dodge på Heimer C. Ej, hvor er det lækkert det der. Clean. Stærker med CC, perfekt. Jeg tror, vi kan blive ved. Jeg tror, vi bliver ved endnu en gang. Kan vi overleve? Kan vi... Nej, vi kan ikke defende den. For eksempel, hvis du sidder med en streamer, der har, lad os sige, 15.000 viewers. Og du sidder og er, lad os sige, du er Karsex OTP. Og så enemy team banner Karsex, fordi du er på team sammen med en streamer. Det er jo f***ing nederen. Det er f***ing nederen, og det ødelægger Loki spillet. De prøver bare at få en til, altså det Riot gør ikke, det er, de prøver bare at få en til, at hver gang man kommer ned i et game, så prøver man 100% for at vinde. Det er basically det, de prøver.
Når jeg så også i preseason, drenge, der kommer plader til at give 175 guld i stedet for 160. Hvilket også er en rimelig stor forskel. Kan jeg det her, chat? Fuck. Jeg tror godt, jeg kan overleve det her dive, to be honest. Jeg tror, det chat godt, jeg kan overleve det. Dude, okay, jeg vidste ikke lige f***ing, at der var 4. Oh my god, dude, jeg troede sgu da kun, det var 3. Ej, nej, nej. Prøvede vi Sandra her den anden dag, fordi hun ser 7, men det er bare ikke så nemt. Det ser bare så nemt ud, når du spiller hende. Dude, jeg kender helt præcis det, du snakker om, Widow. Når jeg kigger på Baus, og han spiller Sion, chat, ikke? Så ser det så f***ing let ud, når han gør det, ikke? Men når jeg selv prøver at spille Sion, så er det forfærdeligt svært. Please, der er nogen fra mit team. Der var ikke nogen. Hvad laver vi hernede? Hvem er det, vi står og dræber her? I got love. I got love. Når jeg spiller Lissandra, yeah. I got love. Jeg har engang været professionel Michael Jackson impersonator, da jeg gik i folkeskole. Der blev altid booket til små børnefødselsdage, for jeg skulle være Michael Jackson. Dude, hvad laver du? Dude, legit! Han har ikke et f***ing eneste health item, hvordan kan jeg ikke one-shot ham? Så lad os se en MJ impression. Ej, hvor er han low. Nice. Ej, hvor er min lige sind god. What the f**k? Let's go, baby, that's it! And then nightfall. Det, jeg elsker på Lissandra, drenge, det er det der, når der sker så meget teamfight, at folk ikke lægger mærke til ens E, right? Folk lægger ikke mærke til, at man er på vej i en E ind i femmandsold. Det er en fornøjelse, det er. Legit, drenge, hvis jeg legit bare sidder og spiller lige, så kommer jeg også Flame Master, altså. Det er fordi, jeg sidder og spiller f***ing cinch top, drenge. Kobium, Kobium, Kobium. Bad bitches in the lobby, yeah. Ruller op i tank top med en svane flex. Fuck de andre streamer, du ved, jeg er up next. Kropper hele timen, det er dagligt ass. På toppen af bordet kunne ikke overfælles. God aften for en alfa. Farmor på min skulder, og hun står og danser salsa. Kan I følge mig? Ridder nærmest bølger. Jeg er big boy, cracker shit, de andre ligner smør.